Der er én telefonsvarer, Christian, vi skal høre. Den er til gengæld rimelig lang. Er det noget med trafikken? Ja, det kan jeg love dig, sådan, kom med. Men han er rasende. Lad os prøve det er det dejligt. Ud med det. Godt. Men jeg bliver jo sindssyg, altså. Så kører man kraftedeme tidligt i dag. Så klokken den er 2:30, og kommer man i kø alligevel. Der er jo kø helt fra forpulet Aarhus og ned til fucking Horsens Syd. Lige så snart 100 meter fra Horsens Syd, så kan du få lov til at køre 150. Men jeg skal kraftedeme der lov for resten af vejen. Der må vi snøvle bag ved en Ford og køre 110. Helvede! Og så kommer der en kø, hvor folk må nødbremse og dreje ud til sideren. Det fungerer ikke! Hvorfor der brugt 6,2 milliarder for bare pisse helvede sig ud af udlandet? I stedet for at gøre alting 4-sporet eller 5-sporet, så vi for helvede kan komme fremad i trafikken. Så kan det da være, når man kommer hjem i weekender, man er glad og vil bolde med sin kone. Men det sker jo ikke, når man er så gal! Det fungerer ikke! Systemet er lort! Så lav det om for satan! Lastbiler kører om natten, jeg er ligeglad! I skal ikke drille mig i hverdagen! Jeg får nok! Jeg skal hjem og høre på varen, der skriger! For helvede! Jeg vil ikke mere! Jeg kører